Hej og velkommen til den her videoserie, hvor vi viser dig, hvordan du kan udgive din helt egen bog og e-bog med BUD. I det her trin, der uploader du trykfilerne til din bog, som er bogblokken og bogens omslag. Hvis du ikke allerede har en omslagsfil klar, så kan du bruge vores online-værktøj EasyCover, som du finder hernede. Vi har lavet en selvstændig tutorial til EasyCover, som du kan finde via linket nede i beskrivelsen. Efter upload, så bliver dine filer kontrolleret af MyBUD, og så vil du få at vide, om den er klar til frigivelse, eller om der er nogle tekniske ting, der skal rettes til. En vigtig opløsning, som du skal vinge af, inden du uploader din bogblok, det er, om den skal være uden beskæring eller med beskæring. Du skal vælge bogblok uden beskæring, hvis du ikke har nogen billeder eller grafiske elementer, der går helt ud til kanten af din pdf. Hvis du har nogle billeder eller grafiske elementer, der skal gå helt ud til kanten af en eller flere sider i din bog, så skal du vælge bogblok med beskæring. Her er det vigtigt, at selve pdf-filen også skal have en 5 mm beskæringskant på alle sider, hvor alle de elementer, der skal gå ud til kanten, også går ud over beskæringskanten. Beskæringskanten den skæres af under tryk, og så får din bog til sidst det ønskede format. Du kan også se herude, at formatet det ændrer sig alt efter, om vi tager bogblok uden beskæring eller bogblok med beskæring. Det er altså de her 5 mm, der bliver lagt til på alle kanter. Beskæringskanten den er vigtig for at undgå, at der opstår nogle små hvide kanter ude i kanten af papiret, hvis det for eksempel skrider en lille smule i tryk. I vores eksempel her, der holder vi det dog lidt enkelt, og så uploader vi en fil med formatet 12x19, fordi vi vælger bogblok uden beskæring. Når du skal uploade din fil, så kan du enten vælge at trække den ind i feltet her, sådan der, eller du kan vælge at sige søg i filer og vælge den fra din computer. Tiden for upload og kontrol af filen det kan variere alt efter filstørrelse og omfang. For eksemplets skyld, så har vi uploadet en fil med nogle af de typiske fejl. Derfor så står der også, at teksten har vist, at der er fejl i din fil. For at se fejlene, så kan vi trykke på knappen Vis testresultat. Her kan vi se, at der er fejl i sideantallet. Vi har tidligere indtastet, at der er 300 sider i bogen, men systemet siger, at den har fundet 302 sider, og det er altså en fejl. Derfor så skal vi enten uploade en ny fil med det rigtige sideantal, eller vi skal gå tilbage og rette til i det indtastede sideantal, så det stemmer overens med det reelle antal sider i pdf'en. Og selvom du gør det, så skal du stadig uploade filen igen. Det næste, der er blevet fundet i kontrollen, det er billeder med lav opløsning. Vi anbefaler, at du uploader billeder med mindst 300 dpi, for at den får den bedste trykkvalitet. Hvis det ikke er muligt, så kan du stadig godt godkende din fil og så fortsætte bogprojektet. Hermed accepterer du også, at vi ikke kan garantere tryk i høj kvalitet af de angivne billeder. Når du har set de her fejlmeddelelser, så kan du bare lukke fanen, og så kan vi gå tilbage og lave en ny upload. Så jeg har nu uploadet en ny fil, og den er blevet overført. Selvom der ikke bliver fundet nogen fejl i din uploadede fil, så skal du stadig godkende din udskriftsvisning. Det kan du gøre her ved at åbne udskriftsvisning. Gennemgå altid pdf'en selv og tjek f.eks. om alle farvesider er placeret rigtigt. Når du har set filen, så skal du bare lukke fanen igen. Hvis alt det ser ud som det skal, så kan du godkende filen nu her på den orange knap. Så længe dit bogprojekt er under udarbejdelse, så kan du altid gå tilbage og se på trykfilen, og du har også altid mulighed for at erstatte filen ved at uploade en ny. Så det var den ene trykfil. Den næste trykfil, det er omslagsfilen. Her har du to muligheder for upload. Den ene, det er, at du på forhånd selv har lavet en trykfil, som du på samme måde som ved bogblokken enten trækker ind her eller søger på din computer. Den anden mulighed, det er, at du starter EasyCover. Når du har lavet din egen trykfil, så skal du sikre dig, at filen den har de helt rigtige mål. Målene de udregnes ud fra dit bogudstyr og antal sider, og dem kan du se markeret med fed her. Du kan også bruge vores omslagsberegner til at udregne målene. Den finder du her. Med EasyCover, der skal du slet ikke bekymre dig om målene. Det udregner systemet nemlig helt selv ud fra dine indtastede oplysninger. Vi vil gerne vise dig begge muligheder for upload, og vi starter her med EasyCover, så jeg trykker på knappen her, Start EasyCover, for at starte. Det første, du skal tage stilling til, når du kommer ind i EasyCover, det er, om du vil bruge et unikt design med Cover Design Plus, som er heroppe, eller om du vil bruge nogle af vores gratis skabeloner fra Cover Design Standard. Forskellen det er, at Cover Design Plus det er unikke designs, der kun kan vælges en eneste gang i systemet, og derefter så forsvinder de.
På den måde så kan man sikre sig, at omslaget det bliver unikt, og altså ikke er magen til nogen andre bøger. De er designet af professionelle grafiske designere. Cover Design Standard, det er nogle gratis skabeloner, som altid er tilgængelige for alle. Du har også mulighed for at lave dit eget omslag med dit eget design, hvor du åbner en tom omslagsfil. I vores videotutorial om EasyCover, der får du meget mere at vide om, hvordan du kan bruge EasyCover, så det vil jeg ikke gå så meget ind på her. Her i eksemplet, der går vi videre med Cover Design Standard, så vi vælger for eksempel det her design. Når designet det åbner, så kan du se, at omslaget det har allerede de helt rigtige mål. Her er forsiden, her er bogryggen, og her er bogens bagside. Og som du kan se, så har systemet allerede indtastet titel, undertitel og forfatter, samt ISBN-nummer og stregkode. Du kan også vælge forskellige farvevarianter for at tilpasse omslaget til dine ønsker. Det gør du her. Når du er tilfreds med omslaget, så skal du klikke på den orange knap heroppe i hjørnet til forhåndsvisning, og derefter tryk på den igen, godkend. Så kan vi scrolle ned, og så kan vi se, at vi nu har uploadet en fil, og det vil sige, at nu har vi begge trykfiler i orden. Som lovet, så vil vi lige kort gennemgå upload af omslaget, hvis du laver det selv, eller hvis du får en ekstern grafiker til at lave det. Det vigtigste her, det er, at filen har de helt rigtige mål, som passer til det, som du har testet ind i MyBUD. Det får du lige et overblik over her. Her der kan du se de enkelte dele, som der skal tages højde for i din fil. Der er forsiden og bagsiden, som grundlæggende har de samme mål som det ønskede bogformat. I vores tilfælde er det 12x19. Bogryggens bredde det afhænger af din omslagstype, sidetal og papirtype. I vores eksempel så kan vi se, at bogryggen den er 2,09 cm. Derudover så skal filen have en beskæringskant på 5 mm hele vejen rundt. Selvom beskæringskanten den er inkluderet i designet af trykfilen, så skæres den af efter tryk, så bogen den ender med at have det ønskede format på 12x19 i det her tilfælde. Du kan finde omslagsberegneren på vores hjemmeside under menupunktet Hjælp. Husk, at du også altid skal huske at indsætte stregkoden på omslaget. Den kan du downloade under trin 2 nederst i MyBUD, når du opretter et bogprojekt. Du kan finde omslagsberegneren på vores hjemmeside under menupunktet Hjælp og Omslagsberegner. Her kan du indtaste de forskellige oplysninger og udregne målene. Så vi har nu uploadet begge vores trykfiler, og så kan vi gå videre til næste punkt. Næste punkt det er betalingsinfo, og hvis du ikke allerede har gjort det i dashboardet, det kan du gøre herude ved kundekonto, så skal du indtaste din adresse og dine betalingsoplysninger her. Og de kan også gemmes til fremtidige projekter. Det sidste trin det er bekræftelse, og her der får du et overblik over alle dine projektdata, og på den baggrund så skal du godkende din forfatterkontrakt og din bogkontrakt. Til allersidst så skal du godkende hele dit bogprojekt. Når du gør det, så sendes din bog videre til kontrol hos BUD, og hvis alt det er, som det skal være, så bliver den katalogiseret inden for få dage, hvilket betyder, at den kan bestilles i boghandlen, medmindre du selvfølgelig har valgt en udgivelsesdato ud i fremtiden. Hvis du har valgt også at udgive en e-bog, så vil den blive sendt videre til konvertering og udgivet direkte, når den er færdig. Det tager typisk omkring 2 uger, og du får besked per mail, når den er klar. Når du har godkendt dit bogprojekt, så ændres statusen her under bogprojekter fra under udarbejdelse til bestilt. Og det betyder, at du ikke længere har mulighed for at redigere det. Hvis du senere har rettelser, så kan du lave en ny udgave af projektet, hvor du uploader de opdaterede filer, som så erstatter den første udgave. Så snart din bog den er udgivet, så får du en mail fra os, og derefter så vil du kunne finde din bog under udgivne bøger. Vi håber, at den her video den har været med til at give dig et godt overblik over, hvordan du selv kan komme i gang med dit helt eget bogprojekt. Og så er der jo bare tilbage at sige kæmpe held og lykke med din udgivelse. Hvis du har nogle spørgsmål, så er du også velkommen til at skrive dem i en kommentar, eller at skrive til vores kundeservice. Hej hej!